Så er vi klar. Ej, måske spøg til side. Det er ret koldt udenfor. Så i dag er... jeg tror, det er første dag, jeg har tre lag på. Så undertrøje, tæt-siddende, et varmt mellemlag, og så vindjakken her udenpå til lige at tage blæsten. Jeg tror egentlig, vi har medvind ind på arbejde, så det burde heldigvis kun være i ryggen. Men stadig, det er altså sådan, man klæder sig på i forhold til trælandsprincippet. Og så har jeg også handsker, de ligger her. Fordi at, er der to steder, jeg ikke vil fryse? Det er min nakke. Derfor jeg har halset disse på, der går op under kasketten, så det tager og holder varmen nak. Jeg skulle have sagt, holder nakken varm. Det andet sted, jeg ikke gider fryse, det er mine hænder. Og skulle man vælge et tredje sted, så er det mine ører. Det er faktisk derfor, de her er faktisk meget gode at løbe med, når det er en lille smule koldt, eller i hvert fald sådan nogle, der går ud over ørerne, fordi det fungerer lidt ligesom ørevarmere. Men det er ikke det værste sted, og det jeg ofte nogle gange har gjort, det er, at jeg så bare har taget ind i os i, og så har jeg taget og sat den herop i stedet, sådan så at man ja, det fungerer jo som en varmer i stedet. Men dem her skal jeg alligevel have med på arbejde. Jeg skal have, enten så skulle jeg lade dem ligge derinde, men det har jeg ikke gjort endnu. Så jeg løber med dem til og fra. Nogle gange har jeg dem også i tasken, hvis jeg har min Mi Buds Play Ank i ørerne i stedet. Nå, så skal jeg bare lige finde kaninen. Ja, hun har selvfølgelig gemt sig. Men hvad hun ikke ved, det er, at jeg har et S i ærmet. Prøv at se her. Skal Marley have en is? Skal vi have en is? Så åbner vi lige fryseren. Oh, nej, der var du jo! Hun er så nem. Og en is i hundeverdenen, det er sådan en her. Det er en hår fyldt med vådfoder. Og der sidder lige noget sølvpapir, vi lige skal have i der, Marley. Så er det den, du skal have. Skal vi have en is? Se, så lægger vi den bare der. Og se, når du vil gerne derind nu. Nå, men det skulle du da bare have sagt, Marley. Så, jamen værsgo, dygtig. Jeg håber sgu, det bliver lige så nemt at have børn. Der sker ikke rigtig så meget spændende udenfor, som I kan se her. Ja, så er det jo bælmørkt, så det er jo dejligt. Det bliver sådan lidt en mørk video. Prøv at forestille jer, hvis jeg skulle filme sådan hele vejen. Det går nok ikke, så jeg tror bare, jeg hopper derind, og så må vi sgu lige lave en status. Jeg tror ikke, jeg finder noget spændende på vejen, så jeg tror bare, vi ses inde på arbejde. Så kom vi altså herud. Det blev til 6,7 km. Og man er sådan lidt... lidt stiv i kinderne, men det er jo klart, det er jo piskoldt, for at sige. Så nu glæder jeg mig til at komme ud og få et dejligt varmt bad. Det er sådan en lille smule deprimerende at møde på arbejde, når det er mørkt, og så løbe hjem igen, når det er lige så mørkt. Det er ret mørkt. Men det går nok. Det er heldigvis ikke så lang tid igen. Jeg skal lige en tur i Power, og det skal jeg, fordi jeg skal bytte et DJI Mic Set, som jeg har købt. Jeg har købt det på nettet, og så har de ikke sendt mig bekræftelse eller noget. Så har de bare trukket penge en eller anden dag, og så... Jamen, så stod jeg over og manglede dem. Jeg havde ikke nogen ordrebekræftelse, så jeg kunne ikke se, hvor langt de var kommet. Så jeg tog chancen at køre ned og købte et nyt par. Så kom de så nogle dage efter. Det var så lidt for sent, jeg skulle have brugt dem inden. Så det var godt, jeg købte et nyt par, men nu kan jeg jo så tage ned og bytte dem her. Yay! Jeg vidste, at jeg får mine penge tilbage, kan man sige, men lidt irriterende, jeg skal derned. Så får vi en lidt længere tur hjem, kan man sige. Så det er noget dårligt, er aldrig ikke godt for noget. Så det er bare med at se det lyse i det. Selvom det ja, jeg vil godt bare have været hjemme. Så kom vi sgu til Power, og jeg tænker ikke, det tager specielt mange minutter. Det er bare ind, byt, ud igen, så hjem. Så det bliver lige 4 km ekstra, men det er også okay. Det er altså de her mikrofoner her, jeg skal bytte. Nu har jeg jo to, og jeg tror ikke ligefrem, jeg har brug for fire i alt. Der er også kun en receiver, eller to receivers hedder, så det bliver lidt problematisk at få dem alle sammen brugt. Så det skal altså tilbage. Det koster lige også 2400, så det er jo lige et par julegaver, kan man sige. Jeg tror bare, jeg skynder mig ud, inden jeg får købt et eller andet. Nu har jeg fået penge tilbage, det gik rimelig smertefrit. Men jeg kunne godt tænke mig nogle podcast-mikrofoner. Så jeg skynder mig ud.
Men altså, det er sgu ikke ligefrem medvind, vi har hjem. De næste 8 km, det er direkte modvind. Det store kryds, og det betyder sådan set også, at hvor er det sløret. Lidt smule bedre, men det betyder altså, at vi har lige omkring 1 km tilbage. Og nu er det også blive så mørkt, så telefonen den har svært ved at filme. Men vi laver lige en status, når vi er kommet hjem. Hej, lille ven. Hej. Tanda. Hun elsker simpelthen at lege med mine nøgler. Så må vi se, om vi får dem igen. Hej. Ah, det er godt. Aflever. Dygtig. Men en god tur hjem. 10 km. Og nu er man godt stram i ansigtet igen. Man skulle næsten tro, man havde fået botox, når man havde været ude at løbe sådan et koldt vejr. Nu skal jeg have lidt at drikke, noget vand eller iste, så en bolle, fordi at jeg er en lille smule sulten. Det var ikke verdens bedste frokost, vi fik i dag. Det var, jeg kan ikke engang huske det nu, det var sådan lidt koldt og kedeligt, og smagte absolut ingenting. Så så er der en bolle, når man kommer hjem. Nu har jeg lige sat mig i sofaen og skal til at købe de sidste julegaver. Jeg mangler 5, så er det her gaveræs snart ved at være overstået. Jeg synes godt nok, det er... Ja, der bliver købt mange gaver, men det er vel også meget sjovt at give. Så det vil jeg gøre, og så tror jeg bare, at videoen slutter her. Tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like og subscribe til kanalen. Vi mangler kun 101 subscriber, så har vi ramt 2.000. Det kunne være ret vildt. Måske inden udgangen af året.